Nej, den tager billedet, tror jeg. Nej, nu filmer den. Altså, nu filmer den. Jamen munden, ikke hovedet. Ja, kom nu i munden med det. Kom nu. Var det ikke næste, der skulle prøve, eller var det kun ham? Det er kun ham. Jeg har fået rigeligt. Aaaaaah! Jeg vil nok prøve. Prøv lige at lade mig prøve. Jamen, du skal være dansker. På plads. Nej, jeg skal prøve det der. Jeg er ikke dum. Skal du med? Han var med Tom nu. Så skal han bare have det sidste gas, som det skrev på. Hvis man nu ikke har haft den der fontanemaker, så havde det været den fedeste pornofilm.